Holdet i de orange trøjer er fra Grandtoften IF, og de har nogle meget slidte fodboldstøvler. Derfor har nogle af spillerne på Carlsberg Sports Facebook-side ansøgt om nye støvler. Men inden vi overrasker dem med nye fodboldstøvler, så skal vi lige lave lidt sjov med dem. Spillerne er blevet fortalt, at videokameraerne filmer noget undervisningsmateriale til DBU's dommerskole. Frisbak, kom lige ind, kom lige ind. Ja, der er frisbak den anden vej, det er farligt spil. Frisbak. Farligt spil. Ja, det er farligt spil. Du glider jo også rundt. Følger mig lige se en gang. Jamen, det er farligt spil igen. Det duer ikke, det der. De tre, kom lige herind. Prøv lige at se jeres sko der. De er jo forskellige farver. Det er jo, jeg bliver jo helt forvirret. Har I andre støvler med? Vi fortsætter. Prøv lige at tænke dem ind i. Prøv lige at lukke til dem. Prøv lige at lukke til dem. Prøv lige at lukke til dem. Prøv at se. De damper jo helt. Altså, prøv lige at høre drengen gang. Kom lige herhen. Jan Mølby, han røg ud af landsholdet, fordi han havde 3. grads fodsvamp. Det kan ødelægge en stor karriere. Tag jeres støvler af. Af med dem. Flå dem af. Luk til dem. Gå ind på Carlsberg Sport på Facebook og se, hvordan du kan få Carlsberg Sport som sponsor. Carlsberg Sport, proud sponsor of you.